Der er en lille stævne, vi skal ud og vinde i morgen. Eller forsøge på det. Hjemmebane, det giver sådan en naturlig, dejlig pres. Ikke sådan, at I ikke ligger søvnløse i nat, men det skal lige være den sidste motivationsfaktor. Og vi har lige siddet og snakket lidt om, hvordan vi skal ud og vinde det. Det er jo... Et eller andet sted, så kræver det jo, at sol, måne og stjerner står til rigtige steder og får skåret for uheld. Det var vigtigt. Det var så vigtig melding, det der, det var. Og nu går det ud på sidste omgang. Ja, du knækkede. Og de ved godt, de skal ikke til at spille Donnøt over nu. De skal hjem her i går.